På tegningen der ses en mand, som står med hans sekstant og peger op mod Nordstjernen. Sekstanten den giver både en linje op mod Nordstjernen, men også en linje ud mod horisonten. Og vinklen mellem de to streger, den er, som det kan ses på tegningen, 36 grader. Men den vinkel, som vi rent faktisk gerne vil finde for at finde hans breddegrad, det er faktisk den linje, som går inden for centrum og ud til manden. Og det gør vi ved, at vi tegner, som ses på tegningen, en streg, som er vinkelret på mandens position og op, eller vinkelret på linjen, som kigger op mod Nordstjernen. Og da den, vi kan se der, hvor den skærer, hvor tangenten skærer, at den anden vinkel så må blive 54 grader. Nu har vi så tegnet den linje, hvor vi gerne vil finde en radius på. Og på den linje, den går fra centrum og ud til tangenten, eller horisontlinjen. Og når en streg går fra centrum til en tangent, så vil den altid være vinkelret. Derfor så kan du tage en ret vinkel fra tangenten og ned til den linje, som vi lige har tegnet. Og på den måde, så bliver det altså 54 på den ene, og da vinkelen den skal være 90 grader, så må den anden, altså vinkelen ned til den streg, som vi lige har tegnet, være 36 grader. Stregen, som så nu går fra mandens position og ud til, på aksen, den er som sagt før en ret linje, og da der er 180 grader rundt på en halvcirkel, vil den anden side også danne en ret vinkel. Nu får vi så en trekant, som man kan se med en ret vinkel på 90 grader, vinkelen oppe ved mandens position, som er 36 grader, og derved så er resten, da vinkelsummen i en trekant er 180 grader, så er resten 54 grader. Og da den er 54 grader, og de to akser, de også danner en ret linje, så må den overskydende vinkel være 36 grader. Og derved så har vi nu fundet ud af, at både breddegraden, som man står på, er 36 grader, og da det også er den vinkel, han har i mellem horisontlinjen og hans sektant, så er det altså bare den linje, du har mellem din horisontlinje og sektant.